Hvis du ejer en bolig, som du enten har afdraget på længe, eller hvis værdien er steget, og du f.eks. går og overvejer at renovere køkkenet, lave en tilbygning, vil rejse, eller bare har behov for at øge dit rådighedsbeløb i en periode, jamen så kan et lån i friværdien altså være en attraktiv finansieringsløsning for dig. Det er ikke gratis at optage et lån i din friværdi, men det er ofte den billigste løsning, når du har brug for penge lige nu og her. Der er forskellige muligheder for, hvordan du kan låne din friværdi, og dens relevans er altså afhængig af, hvilken situation og konkret, hvad dit behov det er. Hvis du vil låne din friværdi, så kan du overordnet set gøre en af tre ting. Du kan enten lave tillægslån til dit realkreditlån, hvilket har en lav rente i dag. Det er især relevant, hvis du har brug for en høj sum penge, eller hvis dine penge skal bruges lige nu og her, og du har et lån i dag, som du ikke rigtig kan røre ved. Du kan også oprette en friværdikonto, hvor du får et lånebeløbet ind at stå, og så kan du altså bruge penge fra kontoen løbende efter behov. Det er rigtig smart, fordi du kun betaler rente af det beløb, du rent faktisk bruger for kontoen. Så den her løsning giver altså mening, hvis du ønsker at have nogle penge stående, som du kun lige kan bruge, når du har behov for dem. Du kan også vælge at optage et boliglån ved banken, og det er ofte, hvis du ikke har mulighed for at lave tillægslån i boligen. Det kan være relevant, hvis du har en løsning, hvor du kun har mellem 15 og 20% i din friværdi. En typisk kundecase kunne være Anders og Maria. De har boet i deres bolig i 10 år. De har derfor opnået en betydelig friværdi gennem løbende afdrag og stigende huspriser. De ønsker at renovere køkkenet og tage på en længere rejse. Og efter et rådgivningsmøde med os, hvor de er blevet præsenteret for de forskellige muligheder, så vælger de altså at optage et tillægslån på 300.000 til deres realkreditlån. Det er den mest omkostningseffektive løsning for dem, og den indfrier konkret det behov, de lige har lige nu. Med et lynlån, så kan Anders og Maria altså gennemføre deres renoveringsprojekt, og de kan øge værdien af deres bolig yderligere ved at få et nyt køkken. De har samtidig også mulighed for at komme på ferie, og de har på den måde brugt deres friværdi strategisk til både at forbedre deres hjem og få indfriet deres behov om en længere rejse lige nu her. Hvis du overvejer at bruge din friværdi som finansiering, eller er nysgerrig på, hvordan du kan drage fordel af din friværdi, så er det altså en god idé at vende dine muligheder med en fagperson for at få det fulde overblik. Ved Finovo er vi 100% uvildige, og vi står altid klar til at gennemgå dine muligheder med et gratis og uforpligtende rådgivningsmøde. Tag fat i os. Vi ses.